Nu vil vi vise, hvordan man laver et diagram i Excel, og det gør vi med nationaliteter i en håndboldkamp, og så er der Danmark. De har 7. Og Tyrkiet har 3. Finland har 8. Og USA har 11. Og Canada, de har 5. Og Sverige, de har 9. Og når man så har skrevet de ting op, som man gerne vil lave i det diagram om, så markerer man det og trykker her på indsæt, og så går man hen i i det her, som er diagram, og så skal man vælge, hvad for et diagram man vil have. Og i vores tilfælde, der vil det være godt at tage et cirkeldiagram, fordi så kan man bedre se fordelingen. Så man trykker på cirkel, og så kan man så vælge, og så kommer der så et diagram her over nationaliteterne, og man kan se, hvem der har flest. Og det var det, vi ville vise i vores lille video. Hej.